Ja, så har vi kæmpe sørte dog her. En 3-4 kilos fisk. Øj. Ja, hold da kæft, mand. Og klasse 1 her, mand. Kæmpe sørte. Nu giver vi lige et kamera til min makker her. Storbro her. Og får han skulle lige... Ja, lige. Ja. Så er det Det går som pik i Grete, det her, hva'? Det er en handfisk. Nøj, den er grande, mand. Han drækker også rundt med dig. Jeg lander om på mit net her, mand. Sætter jeg, at jeg fik et chok. Jeg skulle ikke lige regne med, at den kom op der. For helvede. Den er sgu fin, den er du. Se bare med netten med det samme. Nej! Jeg kan sgu da ikke være i det net der. Det er en laks, mand. En laks? Det er en handfisk. Det er en laks. Ja, yes, er den der stor, du så sidst? Nej. Den er lidt Det blev til tuderi i stedet for. Øj, den er grande. Jeg kan lige skimpe den af. Fuck, skynd dig at få lortet op, mand. Ja, ja, ja. Åh, kæft, den er en god kondi, mand. Åh, klasse 1 her, mand. Hvad fanden sker der, mand? Den må vi godt tage med hjem. Jeg kommer lige over på langs, du. Må vi kraftigt med sætte to hundfiske ud over 60 cm, så må jeg godt tage en handfisk. Må lige se. Øj, krog, den sidder ikke godt, og krog, den er faldet ud. Den får sgu lige et par slag, den her inden. Øj, for satan, en klæber. Jeg vil tage lige sætte fingeren i gælder her for det. Hold kæft, den fisk, mand. Nøj.